Den udendørs varmelampe på caféer og restauranter, som de fleste af os nok kender, får nu en konkurrent. 2 iværksættere har designet en varmehønne, som flere caféejere i hovedstadsområdet allerede har taget til sig. Og det nye alternativ kan spare caféerne for tusindvis af kroner. Der går cirka 300 høner ud i den her uge. Gang i butikken her fra et lagerhotel i Glostrup. Den her bunke, jamen det er 20 stykker til McJoyce i Nyhavn. Den her bunke på 50 stykker, den skal til Gepetto Group, som kan fordeles på 2 forskellige restauranter. 2 studerende fra DTU fik ideen at udvikle en klimahønne, som skal slukke caféernes varmelamper og dermed spare CO2. Det var fordi, vi i virkeligheden kiggede ud over Nyhavn og så skæret fra alle de her mange varmelamper. Og det var her tanken strejfede, at de bruger godt nok meget energi. Som færdiguddannet proces- og innovationsingeniør er der ikke langt fra tanke til handling. Her et år efter er der leveret 956 varmehønner til udservering. Så har vi Galionen også i Nyhavn med 20 styks, og Nyhavnskronen med 20 styks. I en tid med en klimakrise, hvor vi kæmper efter nogle ambitiøse mål, 70% reduktionsmål, jamen så forekommer det også vanvittigt, at vi skal bruge så meget energi på i virkeligheden ingenting. Frankrig forbød terrassevarmere til udservering allerede i 2021. I 2022 samlede et borgerforslag mod terrassevarmere på caféer, restauranter og barer ikke nok tilslutning til, at spørgsmålet blev rejst i Folketinget. Men debatten lever, særligt efter energikrisen, der opstod i kølvandet på coronapandemien. I sin enkelhed så har man controlleren hernede, hvor man tænder den, og så har vi varmelegeme i sædet og i ryg. Og så er den sådan lavet, at når man sætter sig, så tænder den automatisk, og når man rejser sig, så slukker den automatisk. Konstruktionen er enkel, robust og batteridreven. Man kan opvarme 50 høner for samme energi, som der bruges til én varmelampe. Vi håber på, at vi kan skabe en ny branchestandard for, hvordan restauranter og caféer de opvarmer deres udeareal. Café Gotland var blandt de første, som slukkede varmelamperne og installerede varmehøner ved udendørsserveringen. Vi har haft dem siden oktober sidste år, og det har kun været positivt. Vi har ikke haft vores egne varmelamper på siden. Jeg synes, det er en glimrende idé, især når det bliver sådan rigtig koldt, ikke? Men er det ikke lidt mere hyggeligt at sidde ved en varmelampe eller sådan en gasbrænder? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg synes faktisk, jeg tænker også i forhold til det der med den grønne omstilling, som du også snakker om, jeg synes, det er en virkelig, virkelig fin løsning, at man kan gøre det på den her måde. Bistro Central i Ny Østergade har bestilt 50 høner til deres udservering. De har 15 varmelamper, der samlet bruger strøm for 12.150 kroner per måned, hvis de er tændt 8 timer om dagen. De kan halvere deres udgift til udendørs opvarmning. De umiddelbare beregninger viser, at vi kommer til helt uden investering at spare noget, der ligner 60-70%, så det er jo ret voldsomt. På CO2-udledningen er det endnu større, der er vi over 90%. Så er det her løsningen, så er det fantastisk. Kan løsningen ikke stå alene, kan det også være en del af en samlet løsning. Stay-Seat-hønnen har en sensor, der aktiveres, når man sætter sig på den. Herefter begynder den at varme. Dem her, når folk rejser sig op, så stopper i batteriet på den måde. Så de holder også virkelig lang tid, mens varmelamper, om folk går fra varmelamper, så står det tændt virkelig lang tid. Koster virkelig meget penge. Så på den måde, så synes jeg, at det er en god investering for vores sted, må jeg sige. Hønnen bruger 30 watt og har et batteri, som kan holde i op til 10 timer. Det er et batteri? Det er et batteri? Ja vel så. Jamen det synes jeg synes det er en fornøjelse, især hvis det er koldt. Man bliver vel også lidt kold på forsiden? Ja, det er selvfølgelig rigtigt, men der kan man jo selvfølgelig beskytte sig lidt med et tæppe. Men jeg synes, det er en fin løsning. Jeg kan godt lide at gå på café og lige at være ude i det kulturelle og sådan noget, så det kunne være en fed løsning det her. Eller det er en fed løsning, synes jeg. Og herover der har vi Kronborg, som også ligger inde i byen med 18 styks, og så har vi Café Kodan på Frederiksberg med 22 styks. Hønnen bliver produceret i Bulgarien. Opladeren med særlig magnettilslutning bliver samlet herhjemme. CO2-udslip ved fremstilling af hønnerne er også tænkt ind i et CO2-regnskab. Faktisk for en gennemsnitsrestaurant, jamen, så skal de her hønner kun bruges 70 dage. Det er lidt over 2 måneder, før de går i nul, og derved kommer til at gøre en positiv effekt for samfundet og klimaet. Det er ikke muligt at tage patent på varmehønner. Teknologien er velkendt fra blandt andet varmesæder i biler. Men det er først inden for de seneste år, at batteriteknologien har gjort det muligt prismæssigt at gøre hønnerne konkurrencedygtige i forhold til andre varmekilder.
Faktisk er potentialet alene i Storkøbenhavn, hvis alle restauranter overgår til varmehønner i stedet for varmelamper og gasbrændere, et potentiale på 25.000 tons om året, vi kan reducere ved at bruge varmehønner. Målet for virksomheden er at levere 1.500 klimahønner til udservering allerede i år.